Den filmer. Jeg er mørkets mester. Hej. Jeg får min magt. Jeg fortryller jer, og den vender på hovedet. Møder lige lidt mærkelig mand. Hej og velkommen til vores, er det ikke 4. video? Jo. På vores YouTube-kanal. Vi vil dø. Mørket rejser sig. Vi skal så gå rundt i en forbandet skov. Lorteskov. Slenderman slender rundt Pelle! denne vej. Og vi kører ikke. Skal du passe på, Slender? Slender er her ikke. Slender er her ikke. Okay, se du. Er dette træ blevet vendt op og ned? Det er jo blevet spist af en ged. Hvordan? Ja. Spis da en ged. Ja, jeg tror, jeg får nogle pæk. Vent, der er lige noget. Der er lige noget, jeg har lige fundet på. Alle sammen okay, film på det der træ der. Mærkeligt træ. Og så gå lige væk. Hvorfor? Se. Jeg har lige fundet på det. Hej. Nu tænker jeg nok, hvad fanden går det ud på? Hey, jeg tror, min fod er ved at sidde fast. Ej, Tobias! Wow. Vi er i Slenderskoven. Ja. Du skal ikke være så fast. Der er slet ikke nogen slender, mand. Jo, Jo, det er jo for det, han er en and. det er fordi. Nå, skal Det er fordi, det er Slenderskoven. Det er Slenderskoven. Det er en forbandet skov. Man kan ikke komme ud af den først, når man er kommet ind. Til den hemmelige hule. Guys, husk nu, jeg kun kan gå. Hvad? Jeg skal kun gå. Yes. Hold kæft, det bliver fedt. Og film lige på mig, Rolf. Og YouTube. Hey, hold lige den her. Hvad? Det giver mig det her, det er min! Ja, men YouTube, vi laver meget snart. Den næste video, vi skal lave, det er med Minecraft Let's Play. Og det lover vi jer. Hvad er Bigfoot? Hvad er det her? Prøv at filme på det her pis. Hvad er det her? Det er min pisk! Ej! Du skal ikke slå på den her! Det kan gå i stykker. Det var det eneste kamera. Undskyld. Et mindst har den ikke hår. Du er okay? Hvad, jeg synes, jeg så en derovre. Der er ingenting. Jeg synes, jeg så en. Virkelig. Der er sgu ikke noget med slender. What? Det her er en landkjørk. Jeg er sindssyg. Skynd dig. Løv. Løv! Hvad var det? Hvad er det, I filmer? Skynd dig! Løv! Nej! Slender her! Slender! Du kan få min pisk, hvis du ikke æder mig! Kom nu! Efter nu kan man klare sig selv! Løv! Faktisk så det ret sejt ud. Du har forstået, at Slender her er masser af venner. Drenge! Nej! Drenge! Og lige den der, nu vil jeg godt gå lidt rundt. Det er brændenælde, det gør virkelig ondt. Jeg har kun, jeg kan se. Rolf! Jeg har kun, jeg kan se Slender i det træ. Men det passer jo ikke. Rolf! Hvor fanden skal du hen? I stedet hen. Tæt ud! Fint. Vent lige på mig. Det er en for alle, og alle for en, Rolf. Uanset hvad. Her.
Nej, Rolf. Det er alle for en og en for alle. Og så skal vi have nogle seere. Hey! Ja! Rolf, vent! Rolf! Rolf! Vent! Afsnittet er ved at være slut nu. Nu skal vi bare ud af den her skov. Mit blad! Stå her! Konge! Stå her! Jeg er jeres kæledyr! Kom, lad os gå ud af den her fucking skov! Rolf, så ligger du der? Vi tror vel ikke, han er Nej, det er han ikke. Kom nu. blevet til en sovesofa! Kom nu for helvede, Rolf. Han er måske blevet til en sovesofa. Så hvem? Slender. Slender? I øjnene. Han er død. Men jeg kan se hans ansigt. Det er da umuligt. Slender stjæler ansigter. Kom nu. Rolf, vågn op nu. Du hallucinerer bare. Kom, vi skal skynde os ud af denne skov. Den er ved at gøre os sindssyg. Så kan jeg nok. Ja, den er dog der sindssyg. Lad os gå væk. Pas på! Pas på! No! Ej, seriøst. Kom. Mit hoved! Ja, kameraet. Giv mig kameraet. Jeg sætter Stille! Slender findes du da ikke. Kom. Rolf. Jeg skal ud af den her skov og slukke den video. Det var super.